Adjektiver. Tillægsord er et ord, der lægger sig til noget. Det lægger sig oftest til navneord, som de så beskriver. De kan dog også lægge sig til egenavne eller stedord. Tillægsordet fortæller noget mere om ordet, det lægger sig til. Her vises et eksempel. Tillægsord bøjes på to måder: gradbøjning og talerkøn. Gradbøjning. Sådan kan man lære sig noget. Her er nogle eksempler på gradbøjning. Regelmæssige gradbøjninger. Gradbøjning er hurtigt kaldes regelmæssig. I anden gradsbøjning tilføjes ERE. I tredje gradsbøjning tilføjes ST eller EST. Uregelmæssig gradbøjning. Men der er mange uregelmæssige gradbøjninger, for eksempel stor, større, størst, lille, mindre, mindst, slem, værre, værst, god, bedre, bedst og ung, yngre, yngst. Gradbøjning med Gradbøjning med mere og mest. Hvis man ikke ved, hvordan ordet gradbøjes, kan man klare sig med biordene mere og mest. Mere stor, mest stor, mere hurtig, mest hurtig. Hvis navneordet er intetkøn, ental, ubestemt form, tilføjes et T i tillægsordet. Hvis navneordet er flertal, tilføjes altid et E til tillægsform. Hvis navneordet er intetkøn, ental, ubestemt form, tilføjes et T til tillægsordet. Hvis navneordet er flertal, tilføjes altid et E til tillægsordet.